Anders Østergaard er 43 år gammel og har tattoo-shoppen Flying Needles, som ligger i centrum af Aarhus. Han har tatoveret i mange år og holder meget af sit erhverv. Tatovering er passion, og det er en måde til, hvordan man som kunstner kan udtrykke sig på. Mange faste kunder har deres gang hos Flying Needles. Derfor er det vigtigt for Anders Østergaard, at forholdene i butikken altid er i orden. Det handler selvfølgelig om, som tatovør, at holde en virkelig høj standard. Jeg har gjort det her i 11 år, flere gange om dagen. I dag skal Anders tatovere sin faste kunde Mark. Målet er, at hele kroppen skal tildækkes af blæk, og den opgave har Mark overladt til Anders. Nej, hvad så? Læg Ja, for helvede, mand. Ja, du får lidt af den der. Yes! Kundekontakt i det her fag er alfa og omega. Altså, Hvordan går det på arbejde? Og så er der nogen, hvor der er sådan, at du ved, mig og Mark har super god kemi med hinanden, ikke? Mm. Vi kunne nærmest være brødre from another mother, ikke? Mark har glædet sig til at komme i stolen hos Anders og videre med sit tatoveringsprojekt. I dag gælder det første del af venstre overarm. Det bliver godt. Det bliver rigtig godt. Det bliver rigtig godt. Ja. Kunder kommer oftest hos Anders for at få lavet stilarten Black & Grey, som er hans speciale. Tatovering for mig er ikke bare et job. Og det bør det ikke være for nogen, der tatoverer, efter min mening. Nu sidder vi og bruger en tatoveremaskine til at skabe kunst med. Det kunne også godt have været en pensel på et lærred. Det, der skal laves i dag, er et ret kompliceret stykke arbejde. Det, der er mest udfordrende i den, det er jo selve ansigtet. Altså, det er der, hvor det er sådan, at det går hen og bliver realistisk, hvis man kan sige det sådan, ikke? Anders kundekreds er nu så stor, at han frit kan udvælge projekter, som han finder interessante at lave. At jeg finder ro i at sidde og fordybe mig selv i at lave noget, som jeg mange gange har brugt lang tid på at kreere, for inden jeg skal tatovere det. Gå der fremad. Okay. Efter 3 timer under nålen er Mark lettet over, at dagens projekt lakker mod enden. Nu får tatoveringen lov til at hele en smule, før han igen vender tilbage til Flying Needles og får lavet den færdig. Er vi ved at være der? Det er godt. Ja. Det er dejligt. Og du får lige nikket også. Sådan. Det er fandme godt det her. Du er fandme heldig. Ja, men sådan er det hver gang jeg er herinde. Altså, jeg forsøger altid at møde alle med en åbenhed og en respekt. Må jeg overføre en hund til dig? Tak, Tuna. Ja, det kan du gøre næste gang. Ja, det kan du også gøre dig til. Og tage godt imod folk, ikke? I håbet om, at de går herfra med en positiv oplevelse. Ja, det er fandme i orden. Det gør vi. Hils derhjemme. Mark er tilfreds. Det samme er Anders. Og nu står stolen tom, indtil næste kunde træder ind i butikken.